Lys, men det gør Fritz Helmut her alligevel i Ølhundens søn. Et udgangspunkt for den film, jeg gerne vil lave om den der historie, der vil jeg være fortælleren, der går igennem filmen og leder den videre. Hvorfor ikke være fuldstændig clean på at fortælle folk historie ud fra dit eget selv, fra mig, og sige, goddag, jeg hedder Fritz Helmut. Nu vil jeg gerne fortælle en historie, som ligger mig meget på sinde, og den begynder sådan her. Det er nu mange år siden, men just derfor er det ved at høre historien, før man glemmer den. Den, som kunne gøre det utroligste. Det gælder alt fra fødsel til det sidste spadestik. Altså, det at være en stor kunstner har jo store omkostninger. Selvfølgelig har jeg gjort nogle mennesker ondt. Det har jeg. Kære Fritz. Hvad var det dog, der skete? Hele din karriere er et billede på scenekunstnerens rolle som samfundets samvittighed. Familieproblemer og private anlægner må aldrig komme uden for familien. Han var ikke nogen god far over for mig, fordi han var der aldrig. Han begyndte desværre også at bruge lidt alkohol. Jeg tænker meget på, hvor meget der er min far, hvor meget der er mig selv. Ølhunden, der glammer. Og i mange år hed min far Ølhundens søn. Hvem er jeg? Brutal brygger! En mand venter ikke med at tage sine beslutninger, hvis de er gode nok. Jeg er en ener. Ja, han er en elendig far. Regitiansk kunst! Det har været hårdt arbejde. Fritz ud af det. Det gjorde han. Jeg kan stille mig selv et spørgsmål om de omkostninger, hvad det er værd. Godt sagt, mine damer og herrer! Fritz Helmut! Vi elsker jer. Jeg elsker det. Når jeg sætter mig ned foran tæppet, gør jeg sådan her, og så siger jeg, Fritz, skal du gøre det bedste overhovedet, du kan i aften, og så går tæppet. Nok nu. Jeg har ikke noget behov for noget mere. Nu vil jeg gerne have et andet liv. Det er en epoke, der er slut. Og vi begynder med et dødsfald. Skuespilleren Fritz Helmut er død. Fritz Helmut var en usædvanlig flittig kunstner. En af Danmarks mest respekterede skuespillere, Fritz Helmut, døde i går, 73 år gammel. 180 hørespil, 820 radiooptagelser. Fritz Helmut spillede med i over 60 film. Fritz Helmut var søn af skuespilleren og visesangeren Osvald Helmut og levede i et varmt forhold med sin far og mor. Hans dybde og hans spændvide og hans vifte af kunden var formidabel, altså, det må jeg sige. Trekanter har man hørt om. Det er tit noget frækt. Nogen synes, det er kægt.
andre er bare forarvet. Under alle omstændigheder er denne historie sat på spidsen, åbent og fordækt, hvis trekanten handler om far, mor og knægt. Tro mig, her er jeg erfaren. Som søn af Osvald og Sylvira Dorthea dit maskine Wernergren Jeppesen. Også kaldet søster. Jeg var jo for det meste sammen med min mor. Fordi far havde jo et mærkeligt job. Han gik jo om aftenen. Og så kom han jo ikke hjem før sent på aftenen, eller i hvert fald, mens jeg sov. Så jeg ham om dagen, hvor han gik sådan lidt og memorerede på sine viser ude i haven. Eller... Men jeg var mest sammen med min mor. I det store hele har hun været ankeret i mit liv. Det var søster, der styrede huset og sørgede for, at min far fik noget ordentligt at spise, noget ordentligt tøj på og kom ordentligt tid i skole og sådan noget. Hun bandt sig til den opgave, hun havde fået her i livet. Det var at være Osvalds støtte. Det krævede megen overbærenhed, mange smerter. Man skal nemlig være i godt humør, når man kommer ned på scenen. Man skal være afslappet. Folk, de har betalt for at more sig, og man skal give alt det, man kan for publikum. Far, mor og barn, man må tælle til 10, før man rigtig kan sige, om man elsker sin moder, om man elsker sin fader, eller om det faktisk er fader, man er til hader. Der har du det. Der har du hele huset der. Ja, der er sket mange ting her. Det er mærkeligt at være tilbage her. Hvor er det ejendommeligt? Der satte min far sig en morgen, da han var kommet tidligt hjem. Så tog han en stol og et bord ud og satte et maleri op på væggen. Så sagde han der og fik sig en morgenshus. Ja, mens vi nu er ved ølle, så kan jeg lige så godt synge Ølhunden Glammer. For ølhunden, der glammer, så er det bajerens tid. Hello, sir. My name is Fritz Helmut. Nice to meet you, Fritz. If you'd like, you could come in. Yes, thank you very much. Thank you very much. It's fantastic. Yeah, see, I've lived my life. See nu dog, og den fæmme med Helen. Det er at bo i hus med en sådan stærk personlighed, som min far var. Og som han havde arbejdet sig op til at blive en stor personlighed som kunstner. Der var mange mærkelige vibrationer hos ham. En menneske, som hele tiden skal leve op til at være den, han er blevet berømt på at være. Og skal leve op til de forventninger, som publikum har til ham hver eneste aften. Det er et meget, meget hårdt job. Og han levede størst og stærkest, når han stod på en scene. Det er der ingen tvivl om. Og stod over for et publikum. Jeg minder kolossalt meget om ham. Fantastisk at være her igen. It's fantastic to see it so many years after. Yeah, great. The cellar, may I see that? Sure. Der er sådan det, man kalder en slags gildeshal. Og vi har haft mange dejlige gilder dernede, kan vi tro. Det er hernede nummer. Den her væg var fuldstændig overmalet med autografer af alle tidens kendte mennesker. Det må ligge derinde bagved nu. Hvis man tog det her af, så ville alle navnene nok komme frem. Den samme trappe kan jeg se nøjagtigt. Og her var gildesalen med kaminen, ja. Og nu skal de få min store hemmelighed. Min far var barn på en eller anden måde. Jeg har aldrig kysset andre end... Han kunne ikke styre sit temperament. Vi har samme elskovsrene barnesind. Han var en vulkan. Jeg har aldrig dyrket flere konerier. Som kunne springe i luften hvert øjeblik. Uden sinde torte tørt. Jeg forstod det jo ikke som barn. Så jeg fik maveblødning
som barn. Og det har været altså en form for... Der har været nogle vibrationer, en angst for et eller andet, der skulle eksplodere. Det er bare, at man som barn får simpelthen et decideret mavesår af nerver. Det var simpelthen nerver. Det var ikke usund kost eller alt muligt andet. Og det var jo det der med... Altså, min far var et meget, meget følsom menneske. Nå, har I lyst til at gå med ud i haven, hva? Og få en øl? Kom. Det er mærkeligt at være her. Mærkeligt. Alle de minder, der pludselig vælter igennem en, som man ikke rigtig kunne forstå, fordi man var for lille. Ægteskabet med min far og mor, som jo var mere sådan et venskabeligt forhold. Da jeg sådan voksede op og havde store ører og lyttede lidt, hvad der foregik. Mit liv er et hundeliv. Jeg har det rædselsfuldt. Bliver ikke regnet for et menneske. Jeg bliver jaget med hele dagen. Når jeg så tænker tilbage, så synes jeg, at det har været én lang arbejdsdag. Brits arbejdede meget, meget personligt, intens med sine figurer. Skal vi have den her skjorte ned på rigtigste vis? Godt. Fint og fint. Altså bryggeren, hvor jeg synes, at Brits var formidabel, for der var et eller andet, der passede pludselig rigtigt. Og det er, fordi det var jo en del af ham selv. Det var jo hans eget problem med det forhold til karrieren. Og kravene og disciplinen var en svær forhold til sin far. Hvorfor gør du det imod mig? Hvorfor vil du ikke blive voksen? Du har jo selv sagt det. Først, når man har gennemført det, man har sat sig for, er man voksen. Og kan træffe beslutninger, som er afgørende for resten af ens liv. Røv, en mand venter ikke med at tage sine beslutninger, hvis de er gode nok. Min far, han klarede sig vanvittigt godt i skolen. Men det, der hele tiden interesserede ham, det var teatret. Det var film. Som syvårig var jeg med i Blåmand eller Storm, hvor jeg spillede min far som dreng. Det var den vej, han ville simpelthen. Og studentereksamen, det var bare noget, der skulle overstås. Og så sagde far, du vil være skuespiller, det er jeg klar over. Så synes jeg, at du skal prøve at komme ind på Det Kongelige Teaters Elevskole. Det gjorde jeg altså så. Min far kom på Det Kongelige Teaters elevskole og gik på hold med blandt andet Axel Strøby. Og der havde jeg Holger Gabrielsen som lærer. Han var jo homoseksuel, og det var en frygtelig, forfærdelig ting at være i 50'erne. Der var det en skændsel. Ej, man var ikke god ved ham. Så så han sit eget liv. Min mor var bekymret for mig, fordi han sagde, nej. Fris, du skal ikke være skuespiller, fordi din far er så stort et talent, og det kan du ikke rigtig leve op til. En af de dominerende ting hos Fris var tvivlen. De første par år efter min far kom ud, var han ikke verdens største skuespiller. Og i mange år hed min far Ølhundens søn, og det var han ikke glad ved. Men tvivlen gjorde, at han hele tiden prøvede om igen, om igen, om igen, indtil han fandt den vej, hvor han skulle gå, hvor han skulle lægge det. Så voksede rollen jo stærkere og stærkere og stærkere. Pludselig var den der. Så er jeg serveret. Bogen er slået. Så er det sket med mig. Tavs uden tænder, skridsel og råd. Går jeg min dumt med mig? Kalder du på mig, min ven? Kommer jeg til dig igen? Så skinner lykkens efterskud for os begge to. Jeg tænker meget på, hvor meget der er min far, hvor meget der er mig selv. Jeg vil tro, at der er en tredjedel
meget stærkt i mig, hvor jeg er min far. Han er med mig. Kalder du på mig, min ven, kommer jeg til dig. Min far havde nogle store negative elementer inde i sig, som jeg også har arvet, men som jeg håber på, jeg kan holde i balance. Livet bliver en dejlig rus. Nå ja, det er fra sommertur, Josef. Kalder du på mig, min ven? Kalder du på mig, min ven? Ja, min favoritvise, det er nok havnen. Altså, havnen har en et smertepunkt, som jeg ikke gennemspillede på den måde, men som altså længsten efter at komme et andet sted hen, er jo altid et brændpunkt i mange menneskers sind, ikke? Når byen derinde får lysene på, og arbejdsdagen så småt går i stå, og folk ruller hjem efter dagen, der gik, butiksfolk, kontorfolk og dem på fabrik. Så er jeg med, så omkring klokken 5. Men jeg kører en omvej, før jeg tager hjem. Jeg må ned og lure ved havnen og snuse til livet ombord. Jeg må rundt og kigge og se, hvordan den skærer. Ja, jeg ved sgu ikke, men jeg kan ikke lade være. Min far, man kunne godt finde på, inden en premiere især af nervøsitet, af spænding, af angst for ikke at slå til, så forsvandt han. Så kunne han forsvinde, ja, 3-4-5 dage. Og ingen vidste ikke rigtigt, hvor han var henne, men han havde ligesom, han skulle ligesom rasse lidt ud, hvad han så end har gjort. Vi spurgte ham aldrig. Der var aldrig nogen, der spurgte ham, hvor han havde været henne. Jeg kører med hans ur langs med havnen. Han blev væk 2-3-4 dage, men anede ikke, hvor han var. Nu er det vist om at finde en grand masse, der kan passe. Min far må overveje flere gange at forlade ham. Det er jo skik i Frankrig, mænd de kysser mænd. Det er ikke nogen hemmelighed, at min farfar blandt andet også var biseksuel. Så når det går, han gør sig kysse klar, så er det ikke fordi, han er bøsemar. Nej, høfligheden kræver, at jeg skal kysse ham igen. Det har dog været en vigtig brik i min fars opvækst, at der også har været den side. Osvald bestiller ikke andet end at solle os og komme hjem for at sove den ud. I nat kom han hjem med en ung mand, som han havde mødt ude i byen. De hentede morgenmad klokken 7, og så gik han. Jeg har ikke sovet hele natten. Kan snart ikke holde til mere. Da jeg skulle spille Lille Spejl, spille den der bøsse og også lidt transvestit, sagde jeg, ja, det vil jeg gerne. For til efter kom der en taxa med et manuskript, jeg satte mig ud i haven og læste den, og da jeg læste manuskriptet, så græd jeg. Altså et godt udgangspunkt, enten at le eller at græde, så ved jeg, så har det rørt mig. Og så kan jeg bruge det sådan noget, så kan jeg give det videre. Og der fik jeg i øvrigt min første Bodil. Nej, Tom, du må ikke gå. Jamen, det var ikke mig. Jamen, jeg ville jo ikke. Hvad har jeg gjort? Hvad er der i vejen? Det er, hvad der er i vejen! Det er det jo hver gang, det bliver mig. Når fuglene så parer Andresen, så er der også bud efter dig. I dit unge hjerte svulmer kraften. Der er erotik i luften, hvor du så går hen, Andresen.
lige sådan i aften. Med andre ord, nu er der på igen. Min far, han var, man kan godt sige, meget glad for kvinder. Han var jo gift 3 gange, og havde så en del forhold. Og den første, det var min mor jo. Han var gift med, hun hed Agneta Segerskog, og var balletdanserinde på Det Kongelige Teater. Jeg mener, da jeg var omkring 9 måneder gammel, så blev min mor og far skilt. Og jeg flyttede min mor til Søbakken ved siden af Osvald og søster. Jeg aner egentlig ikke, hvorfor de blev skilt. Men jeg ved så meget, at de var meget, meget gode venner resten af deres liv. Jeg skal fortælle, hvem jeg er. Og hvordan jeg forholder mig til mig selv. Hvem er jeg? Jeg er nok den skuespiller i de sidste 50 år, som har ydet det største, der kan gøres. Se, hvor meget jeg har lavet i mit liv. Jeg ved, at jeg har kun gjort det unikke. Jeg er en ener, og jeg ved, at jeg er en ener. Fordi jeg bruger min sjæl og mit sind. Alt, hvad jeg har gjort, det har været hårdt arbejde. For jeg er den, jeg er. Min familie følger faders vilje. Det fader sagde, se så blive gift. Min far blev så gift med Jean Daville. Og det tror jeg var et meget, meget stormfuldt ægteskab. Jamen, jeg var meget vild med Jean, det var jeg. Jeg var dybt forelsket. Hun var så smuk. Jeg fik jo en lille søster Pusle. Min mor var enormt smuk. Fantastisk smuk. Men hun havde et vanskeligt sind. Jeg har altid fået at vide, at jeg var et ønskebarn. Det mærkede jeg så ikke særlig meget til. Min mor og fars ægteskab varede jo egentlig ikke særlig længe. De mødte hinanden under Thyrmann Carlsen, bliver stormende forelsket, bliver gift for mig og bliver skilt 1,5 år efter. Min mor, hun var jo så forelsket i ham. Hun ville gerne besidde mig, og jeg er ikke sådan at komme til at besidde. Han kunne bare ikke ligesom... Jeg tror ikke, han kunne rumme hende, fordi hun krævede meget, og hun krævede meget opmærksomhed. Hun kunne ikke give plads til hans job. Hun var en for stor mundfuld for min far. Min familie følger faders vilje. Fader sagde, se så blive skilt. Sætte en til herinde. Jeg er lidt af en indspænder. Jeg har meget, meget få nære venner, og de nære venner, jeg føler, jeg har, ser jeg meget, meget sjældent. Jeg har simpelthen ikke behov for at være sammen med en masse mennesker, når man har stået på en scene eller arbejdet helt der i et filmstudie. Så har man fået nok. Det er mit indtryk, at Fritz var et forholdsvis ensomt menneske. Han havde meget få, ganske få venner.
det har skuespilleren slået mange gange, fordi du lever jo pludselig 200% i den verden, som ikke eksisterer. Det vil sige, det gør den jo i det øjeblik, den er der, men når så lamperne slukkes, så eksisterer den verden ikke mere. Pludselig er det hele forbi. Der følger en stor ensomhed med det. Det gør det, og Fritz var det ensomme menneske. Når man går ned gennem salen bagefter, den der sal, som har summet af begejstring og glæde, pludselig en helt tom sal, og bliver man altså tom indvendigt. Det er ikke den der glamourøse, det glamourøse liv, som man læser om. Kære Fritz, hele din karriere er et billede på scenekunstnerens rolle som samfundets samvittighed. Nu længere min fars karriere skred frem, nu større succeser han fik, nu mere belastede han sig selv. Geniets tanke og den store menneskelige følelse rummer et budskab til alle. Altså det at være en stor kunstner har jo store omkostninger. Og jeg kan stille mig selv det spørgsmål, om de omkostninger var det værd. Fantastisk. Fuldstændig genialt. Hold kæft, var det godt. Hvis jeg er mig, fordi jeg er mig, og hvis du er dig, fordi du er dig, så er jeg mig, hvis jeg er mig, fordi du er dig, og hvis du er dig, fordi jeg er mig, der er jeg ikke mig, og du er ikke dig. Er det ikke genialt? Det er fuldstændig sort. Jeg elsker det. Hvis man havde fjernet alle de mennesker, som er drukket i tidens løb, så havde man fjernet al den kunst, al den litteratur, kort sagt alle de mesterværker, som menneskeheden har frembragt. Hvor meget poesi tror de kommer ud af et glas isvand? En enlig mand glider ned ad bakken på ski. Sneen falder, den falder og falder, indtil manden forsvinder ud af syne i landskabet. Hvis ikke jeg havde siddet om natten kl. 3 og siddet og læst på det forsømte forår, som jeg skulle optage dagen efter. Men bajer. Så havde jeg aldrig fundet ud af den der. Nej, der er kun tykkelsen, du smæk fede yngling. Luk kun dit vældige gab op, du valfisk, og spyt dine ypperlige kundskaber ud. Døl ikke din viden for os. Væk en jæger eller pårørende med din visdom. Men også os andre får lov at sole os i din forstands blændende lys. Den der lillefinger i det forsømte forår, det var rigtigt. Min mor, hun sagde jo som regel, for jeg så ham jo ikke. Hun sagde, at når vi så et stort skib ude på havet, så sagde hun, din far er ude at sejle på et stort skib. Det er det, jeg husker, at min mor fortalte mig om, hvorfor jeg ikke så min far. Min mor trak min far i retten, fordi han ikke ville se mig. På forsiden af Ekstrabladet og BT, og Fritz vil ikke se sin datter. Jeg har altid at vide, at min mor og din far er et dumt svin, fordi han har behandlet os sådan og sådan og sådan. Men min mor var såret, og min mor var forladt, følte hun, og hun var ulykkelig og trist og bitter. Jeg har ikke kunnet undgå at høre, hvad hun har sagt i hele min opvækst om min far. Men det kunne være, at hun skulle have sat sig ned og tænkt over, hvorfor ville han ikke se mig? Men når jeg så mødte nogle mennesker, sagde jeg, ej, din far Fritz Helmuth, han er dog den mest fantastiske skuespiller. Og så stod jeg bare inde i mit hoved og sagde, ja, han er en elendig far.
Fordi det følte jeg jo, han var. Pusle havde stor succes som barnestjerne, og hun var jo afsindig dygtig. Altså, det kan man jo se, når man ser dem i dag, de her mine søsters børn. Alle troede jo, at min mor skubbede mig ud i det her, og det har hun også gjort. Gå ind og sig noget. Så hun var sikker på, at jeg ville ind i Hollywood med en Oscar i hånden. Der kan du se. Man kan ikke engang få lov at skælde til fred. Hvad vil du? Jeg skulle bare finde min sut. Du har den om halsen. Nå ja, det har jeg også. Altså, min far har egentlig aldrig rigtig talt om det, at han synes, at jeg var dygtig i mine film. Men det er jo klart, at han var ikke nogen god far over for mig, fordi han var der aldrig. Jeg tror, han ville skåne mig for det liv, han selv havde, fordi inderst inde var han ikke særlig lykkelig. Hun minder så meget om sin mor. Og mor, Jeanne og jeg havde det ikke godt sammen. Hun har for meget af sit sind i sin mor, som jeg ikke rigtig kan holde ud. Min far blev inviteret til min konfirmation, men valgte ikke at komme, men inviterede mig ud på min anden dag. Og min mor, hun sætter mig af et godt stykke derfra, og så måtte jeg selv gå den tunge gang op ad trappen på Portergårdvej. Og han åbner døren, og han siger, der har vi jo min store pige. Og det var et bevæget øjeblik for mig. Min familie følger faders vilje. Fader sagde, se så stik af. Hver dag har været en lidelse. Osvald har ikke været ædru en eneste gang. Men ikke nok med, han er fuld. Han er også ondskabsfuld. Sender, giv mig en regning. Træk 15% fra og send den til sagfører. Hvor er du henne? Du ser en mand. Og han har en hund med. Han har en hund. Det menneske har den ækleste karakter, man kan tænke sig. Hvor har jeg da oplevet mange mærkelige ting. Det bedste, jeg har præsteret i mit liv, og det er jeg lov til at sige, for det har jeg jo gjort mange gange, og alle de priser, jeg har fået for det, det er sket med inspiration fra vin, brændvin, øl. Pilsner skal være jordkølet, forstår du? Sådan har det altid været. Det gælder om at ramme den rigtige dybde. Karl, for lidt. Så får du frost. Jeg skal hjælpe. Nej. Du. Vent bare, mine drenge. Du kommer til at grave masser af huller. Det kan tage mange år, før du finder din helt egen dybde. Hvordan ved man, når man finder den? Det kan man smage. En dag, hvor du trækker en op af hullet. Og at tage den første tår, så er det som om himlen lægger sig ned over dig. Alle fortidens sorger er glemt, du hviler i dig selv. Du vil ikke noget, du føler ikke noget. Du er i en tilstand af lykke. Jeg har sådan et godt liv. Hvor er jeg dog et lykkeligt menneske. Har du drukket, min ven? Er du pløret igen? Lige nu, hvor vi står og skal ud. Min far var altid utilfreds med de julegaver og de fødselsgaver, min mor forjærede ham. Så tænkte hun, nu vil jeg give ham en gave, som han ikke kan gøre vrøvl over. Og det var et gravsted på Åre Kirkegård. Men vil jeg tro, far gjorde alligevel vrøvl. Da han beså gravstedet, så synes han, det lå for tæt ved vandhanen. Men da han opdagede, at det var et meget hurtigt sted fra indgangsporten, man hurtigt kunne finde hans gravsted, så sagde han, jamen så tager jeg imod gaven
med en betingelse, at jeg bliver lagt så langt væk fra vandhanen som muligt. Under tiden, min ven, er du halvædru, men i en fart bliver du pløret igen. Osvald ligner i dag sit eget gravsted. Nu agter han at drikke sig ihjel. Han er startet godt. Jeg sidder stadigvæk og glor. Han er gået i seng, og jeg ved ikke, hvornår han vågner og vil have mad. Det er en rædselsfuld tilværelse. Hun laver grøde og lapskovs. Hun vasker op. Hun skænker morgenkaffen, syr tøj, smør mad, får børn, skuer gulv, bruger mund. Hvem er det, der holder hele skidtet sammen? Det er hende, konen Gælling med dammen. Det tredje ægteskab, det var jo med Kirsten Frederiksen, som hun hed dengang. Altså, det er jo hans længstvarende ægteskab. De får tre børn sammen. Ja, det var jeg godt. Og det var en god og en dejlig tid. Jeg kom jo dernede i perioder, og der kom jeg jo ned til en kernefamilie. Og har måske altid lidt tænkt, hvorfor er jeg ikke en del af den familie? Yes, yes. Tusind. Vil du have det? Når jeg gik derfra, så tænkte jeg, hvorfor var det ikke lige min mor og mine søskende? På deres vegne er jeg rigtig glad, for de havde mange gode år. Vi var gift i næsten 25 år. Vi kunne lige nå at have sølvbryllup, men der synes hun, at hun gerne ville træde fra. Det synes jeg var fint. Og det tror jeg havde meget at gøre med, at herr Helmut flygtede op på scenen i en figur der. Fordi herr Helmut i virkeligheden havde det svært. Det var fordi, jeg var egentlig ikke rigtig til stede. Jeg har nok mistet min kone lidt, fordi jeg havde for travlt om aftenen. For det var der, jeg skulle bruge mine kræfter. Jeg tror, det er det, der gjorde, at hun sagde, nej, det kan jeg altså ikke holde ud. Han er kun til stede, når han går ind på scenen og går ind om aftenen og spiller sin rolle. Så er han til stede. Ja, altså den største rolle i min fars liv, det var vel rollen som ham selv, altså som Fritz Helmut. Virkeligheden var fiktion for ham. Jeg synes ikke, jeg havde været nogen særlig god far, for jeg har ikke haft så meget tid. Der skulle tjenes penge også, når man havde mange børn. Jeg har faktisk arbejdet hele tiden, og det har sine omkostninger, det er der ingen tvivl om. Det gælder for begge to, både for Osvald og for min far, at de flygter ind i et andet menneske ved at være en anden figur. De går ind og gør deres liv spændende på den måde, ved at påtage sig en andens identitet. Men jeg skal lige ind og gå ned nu, hva'? Ja, jeg ved ikke, om den har ringet sidste gang. Der er du gået ned, før den ringede sidste gang. Nej, den skal først ringe sidste gang. Jeg lukker mig inde, når jeg skal til at formulere et stykke kunst. Men sådan er mit liv, og det må jeg leve med, indtil jeg til mit sidste åndedræt. Sådan er jeg. Det, der var det særlige ved Fritz, var, at det var jo så følsomt og så dybt og så hemmelighedsfuldt, som man sjældent ser andre steder. Det kom af hans følsomme sind. Han var en frugt, en såret frugt, og han havde indre, som var
Man holdt meget stærkt omkring, ikke? Men det der indre buldrede jo af alle mulige former for oplevelser og følelser. Ting, der har gjort dig ondt i livet, andre mennesker, du har gjort ondt, det kan man bruge på en scene. Det er den sorg, der ligger i mig, som jeg oplevede som dreng. Jeg kan nok sige, at Fritz på en eller anden måde blev tiltroet af de roller, hvor han kunne spejle sig selv. Vi fik lov at lave Dans med Regitze. Den fik 5 Bodil og 3-4 Robert og en Oscar-nomineringer. Det var helt flot. Og han om en kvinde, der er kræftsyg, og derfor vil se alle sine venner for sidste gang. Kun hendes mand sidder ved hemmelighed. Så er vi der vist. Skal vi skåle? Farfar. Juhu. Farfar. Vi venter på dig, Carlo. Nå ja. Undskyld. Undskyld. Carlo og jeg vil gerne byde jer alle sammen velkommen. Det var dejligt, at I kunne komme. Tak. Skål! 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 Det er pænt nok. De blev jo ikke så gamle. Det er så mærkeligt at tænke på, at min far blev ikke engang 72, som jeg er nu. Og min mor bliver 67. Så det... Jeg har overlevet min far i over et halvt år nu, i hvert fald. Nogle mennesker tror jo på, at i det øjeblik, at man dør, så i det rum, man dør i, skal man altid lukke vinduet op, så sjælen kan få lov til at flyve ud i luften. Der står så ens mor og tager imod en og giver en hånden og siger, kom med op til os. Så det er nok hendes hånd, man får i sin, når man forlader den verden. At hun så kan præsentere en for far, der sidder heldig i stolen med en opknappet hof i hånden, det ville jo være hyggeligt. Ej, hvor er den smuk. Ja, hvad er det, Anders siger? Men der er en så edderkoppen spænd. Der opgav han aldeles ægte standen. Her edderkop væver og fanger ubetænksomme fluer, unge og gamle, for at ernære sin familie. Madame Edderkop lever ene og alene forfatter. Hun æder ham op af bare kærlighed. Hun æder hans hoved, hans mave. Kun hans lange, tynde ben bliver tilbage i spindelvæven, hvor han sad med næring, sover for hele familien. Det er den rene skære sandhed, liv og naturhistorien. Det er Andersens. Dit spind. Rives dit spind i to. Begynd du forfra. Det er det, man skal. Ha' det godt så længe. Den kærlighed holder det der aldrig op. Efter det tredje ægteskab var slut, så havde han jo en del forhold. Jeg tror, at hver en af de kvinder, han har haft, har gjort ham glad på en måde og gjort ham lykkelig. Og et forhold, og det var ikke et ægteskab der, det var et forhold, som startede lykkeligt og endte rigtig skidt. Du er solen i mit hjerte, du er flammen i min ovn, du er cremen i min tærte. Benzinen til min vogn. Du er røgen fra min pipe. Du er smadderfuld af libe. Og så er du barnefødt i Ribe. Hvor der ellers er så rart. På et tidspunkt laver han et gavebrev. Et gavebrev, det er ikke ligesom et testamente, som kan blive omstøbt. Et gavebrev, det er bindende. Der er ikke noget at gøre. Min far, han...
Jeg tror, uden at jeg har dokumentation på det her lige nu og her, men jeg tror, han skyldte hende nogle penge. Og han beslutter så at give hende mere eller mindre hans liv. Det var fotos. Flyttekasser fyldt med minder. Det var bokaler, statuetter. Breve med dagbøger med alt. Flere timers smalfilm, fra jeg var helt lille bitte til jeg var 18. Da de to gik fra hinanden, så ville min far meget, meget gerne have de her ting tilbage. Men det nægtede hun. Så sagde min far, jamen, så må jeg jo gå rettens vej. Og nu sidder jeg her og venter på en opringning fra min advokat, der skal fortælle mig, hvad dommerens afgørelse er. Så det venter jeg på nu. Nå. Hallo. Ja, Niels, fortæl mig. Går du også imod? Gavebrev, det er juridisk bindende. Og sådan er lovgivningen, og det må man respektere. Et gavebrev er det værste, man kan lave. Det er min arv, det er mit liv. Man kan ikke tage mine Bodilpriser fra mig. Man kan ikke tage min fars teaterpokal. Man kan ikke tage min egen teaterpokal. Hvad skal hun have det for? Det er jo vanvittigt. Det kan man da ikke sige, at hun skal have. Jeg har levet sammen i 2,5 år. Det skal jo ikke forlange, hun skal... Det er min arv. Jeg er amputeret. Nu er det sådan, at alle de her ting nu ligger inde på det kongelige bibliotek i en aflåst boks. Og vi børn kan simpelthen ikke få adgang til det. Det er klausuleret indtil 2026. Det er billeder. Det er billeder. Det er film. Men det er jo fuldkommen sindssygt. Det er kraftigt, hvor for dårligt du. Det gjorde min far vanvittigt ked af det, og det tog hårdt på ham resten af hans liv. Tvivl om, som H.C. Andersen skriver, at nissen flytter med. Børn, hvis forældre drikker, de drikker selv. Og der skal stor, stor mønsterbrydning til at undgå det. Så der er ingen tvivl om, at nissen er også flyttet med hos Fritz. Der blev kortere og kortere mellem perioderne, hvor han ikke drak. Det gik altså også galt nogle gange, nærmere de senere år. Der var et enkelt tilfælde, hvor han udeblev fra forestillingen, og man kunne ikke finde ham. Lidt ligesom Osvald. Åh, det var godt. Ikke en mand, der sidder og tager en alvorlig beslutning. Det er en mand, der sidder og tager en glad beslutning. Nu vil jeg gerne have et godt liv. Jeg vil gerne have et godt liv. Fra nu af er jeg sort igen. Jeg vil have lov til at drikke nogle bajer og nogle brændevin, uden at blive aggressiv, eller uden at blive voldsom, eller uden at falde omkuld. Jo. Jeg ved ikke, om jeg har taget Jesus eller fanden i hånden. Du er så berømt, at da jeg blev født, og det husker jeg ganske tydeligt, da jeg slog øjnene op og så dig stå bøjet over min vugge, så tænkte jeg ved mig selv, jamen det er jo Osvald Helmuth, hvad laver han her?
Når jeg sætter mig ned foran tæppet, så gør jeg sådan her, og så siger jeg, Fritz, skal du gøre det bedste overhovedet, du kan i aften. Og Michaels skyld, Katrine, Christian og Anne-Maries skyld, sådan. Og så går tæppet. Og så går jeg. Han sagde så til selv som 72 år. Nu vil jeg ikke mere. Nu slutter jeg. Sådan at sidde i ro og i mag. Tænksom og modos alene. Det var jo egentlig ganske smukt, fordi det, han sluttede med, det var jo fandme gale, med havde jeg sagt. En rolle, hvor han spillede sin far, og hvor han sang også valgte sange. Men snart bliver jeg stille, og solen går ned. Læs vær med det, bare man vil. Det var så fint en forestilling, jeg tænkte. Ja, der er sol i hver eneste vej. Wow, Fritz, hvor er du kommet langt. Der er lys i hvert eneste hjem. Vi har kaffe og mad. Vi har varme og bad. Vi har krydshusser. Creme de la creme. Vi har sol i hver sko. Vi har mælk i hver ko. Vi har alt. Vi skal blot skynde på det. Til alle hen kan man sige, de sidste 2 år, 2,5 år, inden han døde, der mødte han en meget, meget sød pige, Birgitte. Hun er simpelthen så sød. Skønne Birgitte. Måske var det det, han har søgt hele sit liv. Sådan en type som Birgitte, som nok er lidt mere jordnær end nogle af de andre. Ja. Hallo? Goddag, lille Birgitte. Hvordan går det derinde på biblioteket? Ja. Og jeg er sådan lidt sentimental, det er jeg altså. Jamen, det her er det hyleri. Jeg er meget lykkelig for hende. Jeg har aldrig været så frisk i mit liv. Hvad har jeg lov til at sige? Du kan høre, om I opfører det ordentligt. Jamen, det gør vi. Jamen, det var godt. Og jeg har ikke engang fået en lille snaps endnu. Det skal du heller ikke have. Jo. Nej. Jo. Det er jo farligt. Du drikker det jo bare. Jeg drikker det jo bare. Ha' det godt. Hej, hej. Vi vil meget gerne giftes, hvis vi kan klare det. Det var godt, at Birgitte var der, fordi at, hun kunne nogenlunde kontrollere ham. Og holdt meget af ham. Selv i hans svære perioder. Han tog imod hjælp nogle gange, og nogle gange så ville han ikke høre. Det har jeg lovet Birgitte, at det her vil jeg have med i min grav. Fordi han er min tryghed. Han skal med i min grav. Men jeg skal brændes. Og det har jeg bedt om. Og så var der en, der sagde, bare det ikke helt eksploderer. Så eksploderer hele krematoriet. Hvis jeg er fyldt med sprut på det tidspunkt, det er jeg jo nok. Da min far blev indlagt på Rigshospitalet, har jeg ikke haft kontakt med ham i et stykke tid. Hans lever holdt op med at fungere. Og så kan man også selv regne ud, hvad det betyder. Torsdag aften ringer Birgitte og siger, nu vil far gerne se dig. Jeg sidder midt i middagsmaden, og jeg smider alt, hvad jeg har i hænderne, og min mand kører mig ind, og jeg tuder hele vejen derind. Jeg tænker, nu skal jeg ind til ham, ikke? Han lå med en maskine, der rensede hans blod. Og hvis han fik slukket for den, så ville det gå kort tid. Og jeg kan huske, jeg tænkte, ej, hvor dufter han godt. Han duftede altid sin aftershave-parfume. Og så så jeg ham, og så talte vi sammen. Vi snakkede ikke om døden. Altså, vi snakkede faktisk lidt om, at han... For det første, han fortalte mig, at han havde været ordblind hele sit liv. Og vi snakkede også om, at han måske ikke havde været så god en far over for mig, som han burde være. Og det kan han nok have ret i. Det, jeg sagde ham bare ikke imod. Og så siger han til Birgitte, Birgitte, nu er jeg træt. Nu må du godt følge puslet ud.
Og så sagde jeg, at jeg elskede ham, og det gjorde han også til mig. Og så gik jeg. Mor, hun var for mig Madonnaen, altså det skønneste og det smukkeste i mit liv. Jeg ringede til på hendes telefon. Hun svarede ikke. Jeg gik op ad trapperne med nøglen og lukkede op, og så lå hun og var død på gulvet. Og jeg så hende kun fra ryggen. Og nogle gange, når jeg ligger med Birgitte i min seng om natten, sådan nogle mareridt. Der er nogen, der råber på mig og siger, Frits, nu skal du altså komme, for vi venter på dig. Jamen, er det rigtigt? Er det rigtigt? Er det rigtigt? Jamen, jeg kan ikke finde min manuskript. Jeg kan ikke finde min manuskript. Og så styrter jeg rundt. Men hvor er den tekst, jeg skal lære? Hvor den henne? Ja, det ved vi ikke. Så må gå ind i et andet rum. Og så løber jeg ind og åbner en dør. Og ja, den er hvid. Ja, den er hvid. Ja, den. Og så maler jeg mig altså i ansigtet med rødt og siger, jamen så kan jeg jo ikke. Hvad er det, jeg skal i morgen? Klart. Hvor skal jeg optræde? Hvorfor skal jeg optræde i morgen? Hvor skal jeg optræde? Det har jeg jo gjort. Så bliver jeg bange i 51 år. Rolig, rolig, siger Birgitte så. Tag det roligt. Tag det roligt. Du skal ikke noget i morgen. Åh, Gud, hvad er lov. Så slapper jeg af. Slapper jeg af. Og slapper af. Og slapper af. Og sover. Om søndagen ringer Birgitte så om morgenen og siger, at nu må du godt komme ind og sige farvel til far. Og der tog vi ind alle sammen. Vi var der alle sammen. Og det var meget fredsfyldt, og han virkede, som om han lige så op på os alle sammen, for han lå i koma. Han åbnede i hvert fald øjnene og kiggede rundt, og havde et lille smil på læben, som han altid havde. Og så åndede han ud. Så var det slut. Historien om det at være den, jeg har været i mit liv. Vanskelighederne, arbejdsbyrden, de sår, man fik sig nogle gange, og de glæder, man har haft. Det var det værd. Det var det værd. Tak for i aften. I har været et dejligt publikum. Hvor spiller I i morgen? Ja. Jeg lukker jer et bukke til far. Sådan. Det var det værd. Hvis du sidder tilbage og kan genkende oplevelserne af svigt, fordi dine forældre i din barndom ikke var til stede af den ene eller den anden årsag, kan du gå ind på DR Dokumentarens Facebook-side og tage del i netop denne diskussion lige nu, eller blot give din mening til kende om dokumentaren her. Gå ind på Facebook og søg på DR Dokumentar. Vi fortsætter aftenen med en 10